Goddag, mit navn er Mads Palsvig. Har du også undret dig over, at vi har så mange bevægelser i Danmark, og de faktisk får udrettet så lidt? De har så lidt indflydelse. I min observation, der mener jeg, at bevægelserne i Danmark har ikke udrettet noget, siden arbejderbevægelsen begyndte at spise med kniv og gaffel, og deres ledere kom op i millionklassen. Vi har sådan lidt sporadiske demonstrationer med en 4-5 forkølede mennesker, der står med måske et regnbueflag, når vi skal demonstrere imod krig. Foran den danske bank, når den danske bank havde lavet hvidvask for 1.500 milliarder over en 10-15-årig periode, var der 18 personer, der demonstrerede. Så der er ikke den helt store, kan man sige, aktivisme i den danske befolkning. Men hvad så med bevægelserne? Laver de så et godt stykke lobbyarbejde? Ja, jeg synes ikke, de gør. Jeg synes ikke, de har udrettet noget. De eneste bevægelser, der udretter noget, det er lobbyisme for store virksomheder. Men de har jo også et kæmpe stor økonomi bag. De kan påvirke lovgivningen, så i dag der er hele lovgivningen gennemsyret af, at man først tænker på virksomheder og sidst på mennesker. Et godt eksempel er selvfølgelig den seneste 5G-lovgivning, hvor man ved, at 4G er livsfarligt for mennesker. Og 5G er 100 gange stærkere. Hvad gør man så? Jamen, det skal der så installeres for hver 30 meter lige uden for din bolig. Og der er ikke ret mange, der råber vagt i gevær, faktisk. Fordi folk vil gerne have deres internet. De vil gerne have se deres hurtige film. Og så virker det som om, at om man dør af cancer, det er lige meget. Og når der nu er et alternativ, man kan få fibernet, fiberoptik, på, hvor du ikke dør af det. Så det virker jo meget naturligt, hvad for en løsning man skulle have i stedet for. Så kan du downloade alle de store film, du gerne vil se, når du er hjemme eller på din arbejdsplads. Og så kan du stadigvæk se det til og fra arbejde, hvis det er så vigtigt at være på nettet hele tiden. Så jeg mener, at bevægelserne de ikke rigtig udretter noget. Og jeg er sikker på, at de fleste af de mennesker, der går ind i bevægelserne, er gode mennesker, der ønsker at ændre noget. Men jeg er ikke helt så sikker på, når det kommer til dem, der er i bestyrelsen. Selvfølgelig kan der være nogen, som er... De ved meget om et enkelt område, og ikke så meget om andre områder. De forstår ikke den helt store helhed, helt den store sammenhæng. At der sker forbrydelser mod menneskeheden, ikke kun inden for 5G, ikke kun inden for farlig medicin, eller vacciner, eller 9-11, eller pengeskabelsen, som jeg også vil tale om nu. Men der er altså bestyrelser, som bevisligt modarbejder deres egen sag. Og en af de bevægelser, det er en, der hedder Gode Penge, som i officielt har som mål at sikre, at vi får en pengeskabelse i Danmark, der kommer til gavn for befolkningen. Den blev startet i 2010 af to herrer, som meget hurtigt, der kom Ole Bjerg ind, og så meget hurtigt røg de to, der startede foreningen, de røg meget hurtigt ud. Og så blev den så overtaget af den nuværende bestyrelse, og de har så stort set siddet der i en jeg har ikke sagt en menneskealder, men i en årrække. Og jeg kom ind i 2015 og investmentbanker og skulle ligesom fortælle lidt om pengeskabelsen og hvordan det var for mig at opdage det i så sen en alder, hvordan den hænger sammen. Og det der så skete, det var jo, at jeg skulle holde en tale på CBS, og der var 3.000, der havde meldt sig til. Et lokale, der kun kunne være 500 i. Og så blev tilmeldingen lukket. Det synes jeg var lidt mærkeligt, men det gjorde den. Og derpå, så blev den faktisk aflyst 3 dage før. Og begrundelsen var, at man var bekymret for, hvad CBS sponsorer ville sige, altså underforstået Danske Bank, hvad de ville sige. Og, så altså en forening, hvis job det er at sikre pengeskabelsen, ikke foregår i bankerne, men i Finansministeriet eller en folkeejet nationalbank, de mente, at et aktieselskabs følelser var vigtigere. Pudsigt nok fik Gode Penge en stor anonym pengegave 14 dage efter, de havde aflyst mit foredrag. Så jeg synes, det er på tide, jeg begynder at tale lidt om det her nu, fordi jeg har givet dem mange år til at prøve at lave et ordentligt stykke arbejde. Jeg synes, hver gang de er på tv, så siger de, at man skal have huspriserne tilbage på 2004-niveau.
Og det er jo ikke særlig smart i et land, hvor hele befolkningen stort set har en belåning på 80% i sit hus. Der er ikke nogen, der har lyst til at være konkurs. Vel? Hvis du har købt et hus til 5 millioner, så har du ikke lyst til, at det lige pludselig skal være 2 millioner værd. Vel? Så hvis man siger noget så idiotisk, så er man enten dybt debil, eller også er man agent for bankerne. Det kan ikke være anderledes. Når man også ved, at hele bestyrelsen i Gode Penge har læst Monetary Reform on Iceland af Frosti Sigurjonsson, som på 100 sider, kun 100 sider, forklarer ganske udmærket, og vi har den i dansk oversættelse, hvis der nogen skulle være interesseret, på kun 100 sider forklarer, at når man laver penge i staten, i en folkeejet nationalbank eller i finansministeriet, så skal man selvfølgelig sørge for, at pengemængden er minimum uforandret i takt med, at de penge, der er kreeret i bankerne, de forsvinder. Bankerne producerer pengene, alle de virtuelle penge i dag. Nationalbanken producerer kun sedlerne og mønterne. Men de virtuelle penge bliver produceret i bankerne. Når vi optager et lån, så stiger pengemængden. Når vi betaler lånet tilbage, så falder pengemængden igen. Så hvis man forestiller sig, at alle de penge blev betalt tilbage, så ville pengemængden falde til nul i Danmark. I takt med de penge, bankerne kreerer, forsvinder, så forklarer Frosti Sigurjonsson ganske udmærket, så skal man selvfølgelig udstede et tilsvarende antal penge i en folkeejet nationalbank eller i Finansministeriet. Det ved bestyrelsen i Gode Penge udmærket godt. De har selv truffet Frosti Sigurjonsson oven i købet, og han har holdt foredrag i Danmark. Og alligevel, så hver gang de er på tv, så siger de, jamen huspriserne er for høje, vi skal have huspriserne ned. Det er simpelthen noget vrøvl. Hvis huspriserne falder, så er det bankerne, der ejer alle vores hus. Det ville faktisk være bedre at gøre det stik modsatte. Det ville faktisk være bedre. Det er ikke noget, vi promulerer i vores parti. Men det ville faktisk være, hvis man skal vælge mellem at halvere pengemængden eller fordoble den, så ville det klart være bedre, at den blev fordoblet, således at befolkningen fik en gevinst, der var mindre for gældet. Jeg ved ikke, hvorfor bestyrelsen i Gode Penge forsøger at save den gren over, de selv sidder på, og hvorfor de modarbejder deres medlemmer. Jeg ved det ikke. Ikke desto mindre, jeg har givet dem 3 år. Jeg inviterede dem sågar formand Rasmus Hovgaard og Ole Bjerg, som vi snakker sociolog og har en eller anden stilling på Økonomisk Institut på CBS, til et glas hvidvin ude på Frederiksberg. Og det var meget hyggeligt, og goddag, goddag, og god stemning, og hurra, hurra. Og der sagde jeg så blandt andet til Ole Bjerg, når nu du er på tv, kan du ikke lade være med at sige, at huspriserne skal falde til 2004? Det går jo ikke, så der er ikke nogen, der vil støtte, at man får gode penge i Danmark, fordi der er jo ikke nogen i Danmark, der har lyst til at være teknisk insolvent. Og Ole Bjerg lovede på klingende jysk, at selvfølgelig, det kunne han da godt se, nå ja og å og ja. Han glemte bare lige at fortælle mig, at han skulle på Fake News Danmarks Radio mindre end en uge senere. Det sagde han ikke noget om. Og da han kom på tv en uge senere, I kan finde det, sikkert finde det inde på arkiverne på DR, i maj 2018, hvad gjorde han der? Sagde nøjagtigt det samme igen, at vi skal have huspriserne tilbage til 2004-niveau. Jeg vil opfordre alle, der ønsker reelle ændringer i Danmark, at gå ind i jeres bevægelse og fjern bestyrelsen, de bestyrelser, som modarbejder jeres formålsparagraf. Det vil jeg opfordre jer stærkt til. Og jeg vil også opfordre jer til, at hvis I hører en fra jeres bestyrelse sige, vi er en bevægelse, vi er ikke et parti, så ved I, at de er enten hjernevaskede og debile, eller også er de faktisk det, der er værre. Nogen, der er sat ind for at sikre, at bevægelserne ikke får nogen indflydelse. Det er jo pudsigt, at det kun er virksomhedernes lobbyisme, der har indflydelse på dansk lovgivning, mens bevægelserne ingen indflydelse har overhovedet, så vidt jeg kan se det. Så den måde, man overtager bevægelserne, hvis man ikke ønsker, at en bevægelse skal blive til noget, der kan man få en inspiration af en mand, der hedder Sal Alinsky, som har skrevet en bog, der hedder Rules for Radicals. Og det foregår på den måde, man melder sig ind, man melder sine agenter ind i en forening, og så siger de, kommer de med en påstand, og så har man 3 eller 4 andre ude, som går ind og giver ham ret. På den måde, så kan man
meget hurtigt få ændret dagsordenen i bevægelsen, eller få fjernet fokus væk fra det, der er reelt. Man forsøgte at gøre det samme i JFK. Der var også nogen, der forsøgte at gøre det samme, som Ole og Rasmus og flere andre i bestyrelsen gjorde på de to herrer, der havde startet Gode Penge. Jeg tog bare konsekvensen og sagde, men det er fint. Hvis I virkelig ville lave det, de sagde, de ville lave JFK uden Mads Palsby, så sagde jeg fint og smed alle ud. Og så sagde de, at de kunne komme ind igen en måned efter. Det var der så mange, der gjorde. Men det var altså meget nødvendigt. Fordi der var altså stærke kræfter, der forsøger at forhindre JFK, skal jeg love for. Vi er jo holdt helt ud af medierne. Jeg har også måttet slette over 4.000 trolls og hjernevaskede, selvfølgelig. Nogle af mennesker er bare nogen, der ikke helt forstår, hvad der foregår. Men helt sikkert også nogen, der er ansat til at genere JFK. Så det er selvfølgelig en stor udfordring. Et andet eksempel, jeg kan også sige, det er, at der er en af bestyrelsesmedlemmerne, som hedder Tune. Han har været ude at sige, at det var da godt med kontanter. Ja, selvfølgelig er det godt med kontanter, fordi kontanter, det er det, som staten tjener penge på at producere. Det er det, som mennesker tjener penge på at producere. Men han synes godt, at man kunne fjerne 1.000-kronesedlen. Så er der nogle alarmklokker, der ringer hos mig i hvert fald, hvis man vil fjerne 1.000-kronesedlerne. Det er i den grad en, som er agent for bankerne, der vil sige den slags ting. Det er simpelthen decideret imod Gode Penges interesser. Så det, jeg vil opfordre alle til, det er simpelthen at gå ind i jeres bevægelser og sikre, at de støtter de partier, som støtter jeres formålsparagraf. Tak for denne gang.